Kære alle sammen, og hjertelig velkommen. I dag er en særlig dag. Jeg har set frem til den, og da jeg lige spurgte dig om, er du klar til dagen, var dit svar, Stine, det har jeg været længe. I dag skal vi ansigt til ansigt sætte ord på det svigt, som 22 grønlandske børn blev udsat for lang tid siden. I 6, der sidder foran mig nu, og de 16 andre, som desværre ikke er her mere. Til sommer er det 71 år siden, at I blev sat på et skib mod Danmark. Som jeg har fået det at vide, så var I mellem 4 og 9 år gamle, da I skulle tage afsked med jeres familie og jeres land. Det var dengang en meget lang rejse, I blev sendt ud på, og en fremmed verden, der mødte jer. Alle børn har brug for og fortjener tryghed og stabilitet. Og det var de 2 ting, man tog fra jer. I stedet blev I gjort til hovedpersoner i et forsøg, som skulle komme til at mærke mange af jer resten af livet. Der var ikke nogen, der spurgte jer, om I ville være med. Og der var heller ikke nogen, der forberedte jer på det, der ventede. I blev sendt bort fra det, der var jeres hjem, alt det I kendte, og i stedet for at give jer noget, så blev meget taget fra jer. Jeres familier, og jeres sprog, og jeres rødder. Og måske værst af alt, den følelse af at høre til, som vi ved, at alle mennesker har brug for. I har fortalt om følelsen af ensomhed, af at være palle alene i verden. Følelsen af at være anderledes. I blev drillet og hån, og oplevelsen af at stå uden for fællesskabet. Og flere af jer har også talt om splittelsen, rodløsheden, om ikke rigtig at være grønlænder, og ikke rigtig at være dansker. Med andre ord, så blev I fremmede i jeres eget liv og i jeres eget land. Det tab af familie, tilhørsforhold og identitet, det fortjener intet barn, intet menneske at opleve. Og jeg forestiller mig, at der må være spørgsmål, der har fulgt jer hele jeres liv. Hvorfor var det lige mig, der blev valgt? Hvorfor gav min familie mig fra dem? Hvorfor passede de voksne ikke bedre på mig? Jeg kan ikke svare på de spørgsmål, men jeg kan sige noget andet. Det, I var udsat for, det var forkert. Det var umenneskeligt, og det var urimeligt. Og det var hjerteløst. Der er ingen af os, der er her, der kan lave om på fortiden. Og jeg forestiller mig ikke, og vil heller ikke sige, at jeg kan gøre alt det dårlige, der skete, godt igen. Dertil har smerten været alt for stor. Men vi kan gøre noget andet, og det er det, vi gør i dag. Vi kan forholde os til det, og vi kan tage ansvaret på os. Og vi kan også gøre det, der i mine øjne er det rigtige, og sige undskyld til jer for det, der skete. Jeg håber, at I kan bruge dagen i dag til forhåbentlig at få sat et punktum og få løftet noget af smerten, nogle af spørgsmålene fra jeres skuldre. I har været en del af noget, som aldrig skulle have været sket. Så kære Emil, kære Christine, kære Eva, kære Helene, kære Gabriel og kære Stine. Jeres fortællinger har berørt os dybt. Og derfor siger Danmark i dag det eneste ord, der er det rigtige at sige: undskyld. Til jer, der er med her i dag, til jeres kære pårørende, men også til de 16 børn, der ulykkeligvis ikke længere er
blandt os. Undskyld for det, der blev gjort. Men ved I hvad? Et næsten endnu større undskyld for det, der ikke blev gjort. For jer. Og et undskyld for det, der blev taget fra jer.